Godmorgen, jeg fandt den her bog i postkassen. Jeg tror, det er til dig. Til mig? Ja, jeg ved ikke, hvad det er for noget, men her. Ja. Jeg har et hus, jeg skal kigge på, eller bygge, så vi ses bare senere. Okay, jamen god tur. Ja, tak. Hej. Hej. Nå, en bog i postkassen, det lyder da underligt. Jeg har lyst til at tage flere gidsler, men jeg kan godt overtales til at lade være. Til et projekt, der skal kunne overtage hele serveren, skal der bruges en masse store maskiner. Derfor skal du finde mig en enkelt kiste med redstone. Find det og aflever, hvis du gerne vil beholde din kæreste. Store formaninger fra Nissekejseren. Nej, nej. Han må ikke tage Emil. Har han tænkt sig, at Emil skal ende ligesom de der to idlehoster, eller hvad? Nej, det kan jeg simpelthen ikke have. Jeg vil ikke have det. Jeg bliver nødt til at... Jeg må hjem og finde mit grej, og så vil jeg ud og mine redstone. Så er jeg nede og mine redstone. Og det tager faktisk rigtig lang tid. Altså, vi skal mine en hel kiste, og jeg har kun sådan det her. Så... Men det ser ud som om, jeg er rimelig heldig med, hvor meget redstone der er sådan her omkring lige nu. Så det er lækkert nok, kan man sige. Hvem er det, der snakker? Jeg er klar med en ny serie. I dag skal vi nemlig spille noget Crafters.dk. Og som I nok kan se, så er jeg nede i mine for at mine lidt ressourcer. Ja, Koba? Ja? Hvad laver du? Jeg vil lave en ny intro til en ny serie. Ja, jeg troede, vi havde aftalt, du skulle optage herinde. Jo, men altså, det er bare sådan, jeg snakker med mig selv jo. Yep. Altså, hver gang jeg finder ressourcer og sådan noget der, så stiller jeg mig op og lader, som om jeg laver en intro, fordi det giver bedst mening for mig. Okay, det er godt. Vi kan ikke have, at du laver en serie herinde. Det kan vi simpelthen ikke. Vi kan ikke have så mange mennesker herinde. Hvad mener du? Siger du, jeg er tyk? Nej, jeg siger bare, vi vil ikke have det. Det går ikke. Men det er jo jul, så vi skal have hatte på. Gud, nej, lad være. Men, hvordan går det? Stille og roligt, jeg er nede for at finde nogle forskellige ressourcer og sådan noget. Mhm, hyggeligt nok. Men jeg er glad for, at du også spørger, hvordan det går med mig, fordi det vil jeg faktisk gerne fortælle lidt om. Hvordan går det med dig? Jamen, det går faktisk ikke super godt. Jamen, det der skete, det var, jeg var bare ude ved min stonebreak, og så lige pludselig var den forsvundet, og så var der sådan et brev fra en, der hedder Nissekejsen, som fortæller, at han har fjernet min stonebreak, og hvis jeg vil have den igen, så skal jeg bare gøre en hel masse for ham, og så var jeg ude og hente en masse træ, og det var mega farligt og sådan noget, og så bad han mig om at aflevere det i et lokale, hvor det bare var mega ulækkert, der lå sådan noget med bølgesbrugte underbukser og sådan noget, det var bare mega klamt. Og så afleverede jeg det, og så drak jeg sådan en invisibility potion, og det sidste jeg kan huske, det var bare en gris, der sked på gulvet. Og så vågner jeg, og så finder jeg sådan en bog, hvor der står, at han har givet mig bedøvelsesserum. Ja. Yeah. Det er mega uhyggeligt det her, og så bad han mig om at hente noget quartz. Og så besluttede jeg mig så bare at tage ud til Emil for at høre, om han ligesom vidste noget. Og så alt quartz nede i metroen, det var væk. Men så sagde Emil så, at Eobrand han solgte en masse stonebrick på markedet, så jeg troede måske, det var ham. Men så fandt jeg ud af, at Eobrand han havde købt det fra en anonym på en anonym auktion. Og sådan noget. Og så tog jeg ud til det der lokale, hvor Eobrand han havde hentet alt det der, og så lå der sådan en bog, hvor der stod, at Nissekejseren ville købe sådan en observerblok ude ved undervandsbyen. Og så kom jeg ud til undervandsbyen, og så spurgte jeg Marlo, om han havde solgt en, og det havde han så. Og så lige pludselig så siger han, at deres metrostation er slappet væk, og det er så det, vi finder ud af, eller jeg har fundet ud af det før, men at det er Nissekejseren, han fjerner vores bygninger med sådan en sabinator. En sabinator? Ja. Hvad er en sabinator? Det er en eller anden stor maskine, som bare fjerner bygninger. Mega uhyggeligt, ikke også? Det vil jeg da sige. Ja, og så bad han mig om at mine noget klæ, og det gjorde jeg så. Og så da jeg afleverede det, så kom jeg til at drikke sådan en potion, som fik mig til at falde i søvn. Og drømme alle mulige mærkelige drømme med julemanden og sådan noget. Og det værste, der skete, det er så, at så vågnede jeg op i sådan en celle. Hvor det var sådan en fængsel og sådan noget, så skulle jeg bare kæmpe mig ud med parkour og farlige ting, og det var bare mega svært at komme ud. Og så da jeg fandt ud, så fandt jeg endnu en dagbog, hvor der stod, at han havde prøvet at sappe runde tårn, altså den der, som Eobrand har bygget ind i sporen, men at det var gået galt. Og så fandt jeg min sporhund, som jeg ligesom fik til at snuse det der, og så kom vi ud til sådan en lokale, hvor at Nissekejseren han havde fanget
de to idolhoster i sådan nogle glasbuer. Ja. Med slim i. Slim? Ja. Nej vel? Jo, det var mega uhyggeligt. Hvilken farve var slimen? Det var grønt. Grønt slim? Ja, og jeg var sådan i tvivl om, de var døde eller ej og sådan noget, så jeg ville ikke stå hold på glasset, fordi hvad nu hvis der faldt slim ud over det hele og sådan noget. Men det er sådan set, hvad der er sket for mig her de seneste par dage. Må jeg spørge dig noget? Ja. Hvad laver du så hernede? Jamen det er fordi, nu har han bedt mig med mig en redstone jo. Jeg skal nok fordi hjælpe dig. Han sagde, at han ville tage gisler. Han sagde, at han ville fange Emil og tage ham som gissel, hvis ikke jeg samlede noget redstone til ham. Hvor meget skal du så samle? En hel kiste. Af ores eller dust? Bare dust. Okay. Det er alligevel en god chat. Ja. Det er faktisk ret meget, når man tænker over det. Jeg synes faktisk, vi har været i gang for evigt. Hvor meget mangler du sådan cirka? Et par stacks. Men jeg vil altså ikke tage dig væk fra din... Fra min intro? Ja, din intro, som du er ved at lave af en eller anden grund. Og nu tager jeg dem lige med fortune. Det har jeg jo prøvet at forklare dig. Det er jo fordi, når jeg finder ores og sådan noget der. Ja, jeg ved det godt, Kuba. Du skal men... ikke komme her og få det til at lyde som om, det er mig, der laver noget mærkeligt. Nej da. Altså, det er dig, der nyder mig en redstone til en eller anden vild mand, som bare afpresser dig fuldstændig. Ja. Altså, det er jo ikke du skal ikke få det til at lyde som om, det er mig, der er mærkeligt. Nej, det gør jeg ikke. Det klarer du fint selv. Hov, Kuba. Nå, men jeg vil som sagt ikke forstyrre dig, så nu går jeg videre og samler noget mere redstone. Jamen, jeg vil fortsætte med at finde nogle ressourcer, så. Godt nok. Vi ses. Ja, vi ses. Hej. Hej. Så, det var altså en lang tur ud af mig, men jeg fik til gengæld samlet et par gode materialer og sådan noget. Jeg var dog ikke så heldig at finde diamonds, ligesom Kova var. Men det var hyggeligt nok at møde ham, fordi så kunne jeg lige komme af med mine frustrationer. Men ja. Jeg har fået samlet alt det her redstone, og nu tænker jeg bare, at jeg afleverer, og så skal vi hjem bagefter. Og så må det være det for i dag. Så må vi lige fortsætte vores eftersøgning i morgen. Yes. Oh, altså, der bliver ved med at lægge bøger rundt omkring. Jeg glemte at sige, at det skulle være redstone blokke. Sig farvel til din elskede kæreste. Nej! Nej! Nej, hvad skal der ske? Han kan da ikke... Ej, vi må hjem og se. Vi må hjem og se, om Emil stadig er her. Om vi kan nå det. Om vi kan nå at forhindre den her bortførsel, der skal til at ske, åbenbart. Ej, han kan ikke... Han skal ikke tage min kæreste som gidsel. Det gider jeg ikke. Ej, nu er jeg kommet hjem til slottet. Nu må jeg altså lige se, om han er her. Han gris. Det er ikke Bob, vel? Nej, det er ikke Bob. Så. Skat! Emil? Hallo? Er der nogen? Skat? Nu er du ikke blevet taget af Nissekejseren, vel? Hallo? Nej, han er her slet ikke. Ej, det må betyde, at Nissekejseren har taget ham som gidsel. Måske vi skulle tage ud og kigge ved der, hvor han har taget idolhosterne som gidsel i går. Det tror jeg altså, jeg gør. Okay, jeg tror, det var... Ja, det var lige herovre. Vi var sidst. Og jeg håber altså, det... Den her kiste var han ikke sidst, vi var her. Et svært. Får vi brug for et svær? Okay. Skal vi gå ned og se, om vi kan redde Emil? Det synes jeg, vi skal gøre. Wow! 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 Nej, han står lige der. Nej. Zombier. Ah! Hjælp mig, skat. Ej, han er i live. Ah, jeg bliver slået ihjel. Ah, tag den. Skat, jeg kommer og redder dig.
Var det det? Nej, mand. Sikke en kamp. Skatter, er du okay? Ja, altså... ja. Jamen, altså... Kan du ikke lige få mig ud? Jo, selvfølgelig. Den her, ud med dig. Jeg troede, jeg skulle dø. Ej, var jeg glad for at se dig. Åh, jeg er også glad for at se dig. Åh. Jeg troede virkelig, det var slutningen her. Men så kommer du bare og redder mig. Hvor er det bare perfekt? Jamen selvfølgelig. Hvordan fandt du af hende? Jamen jeg var hernede her i går og så, at de her de var fanget. Og så tænkte jeg, han sagde, at han ville tage flere gidsler. Og jeg tænkte, dem her de var måske gidsler. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, om han så også holder Emil som gidsel hernede? Ja. Det er simpelthen så underligt. Jeg har haft den underligste drøm. Har du drømt noget? Ja. Nå. Det lyder spændende. Men... Ja, den kan jeg fortælle dig om på et andet tidspunkt. Skal vi ikke bare se at komme væk herfra, inden der kommer flere zombier? Jo, jeg er simpelthen så træt. Skal vi ikke tage hjem? Jo. Okay, godt. Jeg er glad for, at du er i god behold. Der er så mange trapper i det her slot. Ja, det er noget af et stort slot. Det må nu undskylde. Men ja, jeg synes, det er et dejligt slot. Men det er godt, du går foran mig, fordi jeg kan ikke finde rundt her. Det er også lidt forvirrende. Jeg går altid en halv time, før jeg finder vores værelse. Det er jo lige her. Det er da også rigtigt. Endelig hjemme. Ja. Yeah. Ej, virkelig tusind tak, skat. Du forestiller dig simpelthen ikke den klamme følelse af at stå i sådan et glas med kold, ulækker slim. Og så også bare at tro, at det er enden på det hele. Hele ens liv, der bare passerer foran øjnene på en. Og også bare tænke på, at jeg havde regnet med dig sidste gang, skulle se dig. Aww. Og så kommer du bare og redder mig. Det er virkelig... Ja, selvfølgelig. Altså, man skulle tro, det var en film eller sådan noget. Jamen altså, jeg er bare glad for, at du er okay. Fordi jeg troede også, det var sidste gang, jeg skulle se dig. Så det heldigt var også pisse sejr. Ja. Jeg regnede den lige ud med det samme. Jeg vidste bare, hvad Nissekejleren havde tænkt sig at gøre. Ja. Ah, det er fandme... Du er for sej, hva'? Du er for sej. Nå, men jeg tror, jeg smutter i seng. Sej. Ja, jeg skal også i seng. Ja. Hallo, det er min side af sengen, det der. Okay, undskyld. Godnat, skattermus. Godnat.